Det er jo bekymringer, som går på, om barnet kan få en ungdomsuddannelse og en længere uddannelse. Om man kan klare et arbejde. Og altså hjernefejl eller hjerneskade er jo ofte, gør det ofte svært for personen at ligesom koordinere og overskue. Det kan være svært at overskue en situation. Altså hvis der er nogen, der taler til mig samtidig med, at jeg lige skal taste det her ind, eller altså, så kan det godt være, at man går lidt i stå. Hov, hvad sker der lige her? Altså, det, som man altså sagde om mænd i gamle dage, at hvis de var i gang med at redde en seng, og man så spurgte om et eller andet, så holdt de op, og så stod de og talte videre. Sådan er det faktisk meget med... altså, vi er jo vant til i det her samfund at kunne multitaske meget, og vi kan lytte til radio, og børn kan også samtidig gå ind på deres iPad, eller og gøre mange ting samtidig. Det kan man ikke, hvis man har en hjerneskade. Der må man have én ting ad gangen, og det kan være svært at overskue situationer. Og det vil sige, selv at få et kørekort kan være enormt svært, fordi du skal jo kunne overskue, nu bliver det, når det bliver gult, så skal jeg begynde at køre frem. Men du skal også lige tjekke, om der er nogle cyklister, hvis du skal dreje til højre. Og, altså, der er mange ting, man kan tænke, hvordan skal det nu gå?